Hej, jeg hedder Per. Jeg er 18 år gammel, og i min fritid, der er jeg spejder. Og vi er ved Pers spejderhytte. Vi skal se, hvad sådan en dreng som Per laver i sin fritid, når han er spejder. Der har vi ham! You shall not pass! Okay. Så du kan godt finde på at tage en pige med herud på date? Ja. Hvis jeg skal have en pige, så skal hun være klar på lidt danger. Men ellers så er det ikke mig. Du kan bygge et hus, du kan bygge en bil, du kan bygge et højhus, du kan bygge et træ, du kan bygge en raft, hvis du vil. Du kan bygge en større raft. Du kan også lave dem til dag, hvis du vil. Per, er du ikke på at vende nederen? Jeg tror du selv, at du kan få en date på grund af det her. Selvfølgelig. Mener du det? Jeg får mere fisse end så meget andet. Du kan ikke på det brandskur der. For det er noget fisse. Det tror jeg ikke. Nej! Du kan ikke på ham her. Har jeg en trompet? Ja. Ja, virker den? Ja. Nej, det gør den ikke. Nå. Får du så noget fisse? Får jeg fisse? Ja, det gør jeg vist nok lige på grund af den her lille bamse her. Hvad har du så at sige til din kommende date? Jeg er... Bare død lækkert, ikke? Jeg har haft mange forhold, som er faret vild i skoven, men nu er jeg klar til et, hvor jeg ikke behøver at bruge et kompas. Okay. Jamen altså, Per har jo 2 ældre søstre, og da vi fik den første, så tænkte vi bare, vi var så glade, vi ville bare sætte endnu et mirakel i verden. Så fik vi nummer 2, og vi tænkte, vi prøver lige igen, altså. Så fik vi Per. Og så tænkte vi, nu stopper det. Så fik vi hund i stedet. Ja. Og ja, Per han har sin helt egen kvaliteter. Hvad du... Jo! Han spiser så pokkers hurtigt, ligesom hans gamle far. Ja, æblet falder ikke så langt fra stammen. Per han er en rigtig guttermand. Han er der altid, når man har brug for en. Og så er han der til at spise ens rester, når man ikke selv kan spise mere. Ja, altså Per han kan rigtig mange ting. Han er god til at sparke. Han kan danse. Og så giver han god massage. Messenger. Han er faktisk rigtig god til at, MSN. Han er god til at svare på MSN. Men piger, der er noget, I skal vide, hvis I gerne vil på date med Per. Altså, imellem os, ikke? Så har han en lidt speciel hobby.